Mit navn er Morten Helveg Petersen. Jeg er radikal spidskandidat til valget til Europaparlamentet 25. maj. Radikale Venstre tror på Europa. Vi kæmper for friheden til at kunne bo, rejse, studere og arbejde frit over hele Europa. Radikale Venstre tror på samarbejde. Kun sammen kan vi løse alle de store problemer, vi står overfor, uanset om det er klimaforandringer, økonomisk krise eller kriminalitet. Vi tror på Europa. Stem radikalt den 25. maj.